navnet Brian. Vi går jorden af. Vi er de værste rødder, som ingen folk kan tage. På vores vej til skole, der stjæler vi en bil. Vi befrier vores venner for fængslet med en fri. Men når vi når til skole, så fanger vi den af. Vi er fast på tynet i vores dagligdag. For det er heavy metal. Heavy metal er has. Heavy metal. Heavy metal er has. Altså, hvis ikke det er ordentligt, så er det rigtigt. Der er rundt på ting. Du er en måde, som der betjener. Vi kan sige, at vores venner var fast. Kommer de nogen skole? Så godt at vinde dag. Er det ikke for sådan tidligt? Det er vores nøg i dag. Det er heavy metal. Heavy metal has. Heavy metal. Heavy metal has. Heavy metal has. Heavy metal. Heavy metal has.